Hej, mit navn er Gert Rasmussen. Jeg er tidligere lærer og arbejder meget med børn og unge. Samtidig er jeg psykoterapeut og integral underviser. Og det, jeg har tænkt at snakke lidt om her, det er om inklusion i folkeskolen. Altså kommunernes fornyede interesse for at inkludere børn og unge fra specialskoler i almenskoler, det skyldes i høj grad økonomiske spareøvelser. Specialskolerne er dyre, og betalingerne kommer fra folkeskolerne, som derved drænes for penge. Det må simpelthen ny tænkning til, så man bliver nødt til at opfinde et system, hvor midlerne til specialundervisning adskilles fra folkeskolens. Løsningen findes i at adskille de der to skoleformer økonomisk fra hinanden, så de bliver opdelt i to separate, uafhængige kasser. Det vil samtidig betyde bedre økonomi for de udsultede folkeskoler. Børn og unge i almenskolen efter skolereformen i 2014, den har været en katastrofe. Og den vil blive det med fornyet styrke, hvis politikerne får held til at gentage de tidligere mislykkede kunststykker. Altså sporene fra inklusion skræmmer. Børn og unge mistrivsel har steget uafbrudt lige siden vi fik den skolereform i 2014. Netop hvor man skulle inkludere alle specialbørnene i folkeskolerne. Og når børn og unge fra specialskolerne de inkluderes i almenskolen, så stiger konflikterne. Mistrivselen den højnes, og utilfredsheden med folkeskolen den øges generelt. Folkeskolens ry forringes endnu mere, og mistilliden fra forældrene vokser. Det vil medvirke til et frafald af folkeskolen fra både forældre, lærere og pædagoger. Og når skaden er sket, kan den ikke rettes op igen. Det er en spiral, der går i den forkerte retning. Så vend i stedet for spiralen til trivsel. Inklusion af specialbørnene er lige med eksklusion. Eleverne fra specialskolerne trives i små grupper, hvor hverdagen er forudsigelig. Når de blandes med andre elever, opstår problemer og udfordringer bliver uoverskuelige. Tag for Guds skyld hensyn til eleverne, og sæt trivselen i højsædet. Trivselen for både elever, lærere og pædagoger, og samtidig tilfredshed fra forældrene. Børn og unge på specialskoler er inkluderet i et skolesystem, der er designet til lige præcis deres behov, og med personale, der er uddannet til netop den elevgruppe. Her er udgifterne givet bedst ud, både på kort og lang sigt. Når man nogle gange ved, at inklusion danner mistrivsel på skolerne, og bagefter skal sætte uanede kræfter i værk for at få børn og unge til at lykkes i inklusionens hellige navn, opfordres der hermed til at glemme alt den misforståede kortvarige økonomiske gevinst, og i stedet for bruge kræfterne på at danne to økonomisk separate systemer til gavn for helheden. Det danner bedre trivsel i begge de to skoleformer. Der er ingen grund til, at man skal det er den samme økonomi, man putter ned, og derfor dræner folkeskolerne. Adskil det ad. For trivsel i højsædet. For alle elever. Alle elever her i vores land. Det er det, der er brug for.
Det meste af det, jeg har sagt her, det har jeg skrevet en lille debat indlæg omkring i Midtjyllands Avis for et stykke tid siden. Men diskussionen fortsætter jo. Så jeg synes, man skal tænke sig grundigt om. Og så, fordi det lykkes ikke. Trivsel, trivsel, trivsel. Ligesom nogen siger køb, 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 eller drill, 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 så siger jeg trivsel, trivsel, trivsel. Tak for nu.